Nu skal vi til det der med at læse fremtiden. Vi skal tale om en national læsestrategi, der skal få børn og unge til at læse mere. Det er tænketanken Fremtidens Biblioteker, der står bag både den store undersøgelse, der viser, at børn og unge læser mindre i deres fritid. Og det er også tænketanken, der står bag setup'et, som åbenbarer sig her om lidt. Og til at føre os igennem det her med at læse fremtiden, har vi bedt Christina Englund, som jo er vært på jazz og bøger, om at føre os igennem. Du er også skønlitterær forfatter, og i år der har du udgivet bogen, der hedder Børn og skriveglæde. At skrive af søsteren til at læse. Så velkommen, Christina. Scenen er din og jeres. Velkommen til jer, og velkommen til jer på scenen. Jeg sidder her med to forskere, og så også to unge mennesker, som vi har med i dag, som jo er dem, det drejer sig om på en eller anden måde, det her med læsning, børn og unges læsevaner. Men vi starter med forskerne, og jeg har Anne-Mette Thorhauge og Stine Reinholdt Hansen heroppe. Og vi skal tale lidt om det her med børn og unges læsevaner, altså at blive lidt klogere på det, hvad er det, der er på færde, hvad er det for en udvikling, der er i gang. Så vi starter hos jer, og så når vi til jer lidt senere, og så håber jeg, at vi kan få en fin samtale jer imellem, fordi det jo også er lidt det, det drejer sig om, det her med, hvad er det, vi kan gøre, hvad kan man måske fremadrettet tænke på og ændre på, eller gøre på en anden måde, eller hvordan og hvorledes. Det skal vi i hvert fald bruge de næste sådan små fem kvarter på. Men vi starter med dig, Anne-Mette Thorhauge. Ja. Hvad er det? Du er jo lektor og PhD på afdelingen for medieerkendelse og formidling på Københavns Universitet. Ja. Ja. Hvad tænker du, det er for en udvikling, der er i gang omkring det her med børn og læsning? Og hvad er det, der er på spil? Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi ser på læsningen som noget, der hele tiden flytter sig. Og læsepraksiser som noget, der er under konstant udvikling. Og jeg tror, noget af det, vi ser i dag, det er, hvordan børn og unges læsepraksiser flyder sammen med alle mulige andre typer af mediebrug. Så vi er nødt til at se læsningen specifikt i relation til de mange forskellige typer af mediebrug, vi ser hos børn og unge i dag. Mm. Så altså, man kan sige, at den gammeldags forståelse af læsning er sådan relativt det, man kunne kalde monomodal. Der læser man, når man kigger på et stykke papir med nogle bogstaver på, og læsning er sådan ligesom noget, der knytter sig til det litterære værk. Mm. Og man kan sige, at det er jo et relativt smalt læsebegreb, der ikke rigtig svarer til virkeligheden i dag. Og man kan også godt sige, at den forestilling om læsning og skrivning, som det er at kunne læse bøger og aviser, det er som en væsentlig forudsætning for at kunne være medborger og deltage i det oplyste demokrati. Mm. Det er jo sådan set en forestilling, som allerede blev udfordret med de elektroniske medier i 1900-tallet. Så derfor så har vi jo sådan set allerede fra det tidspunkt, hvor radio og tv gjorde sit indtog, har vi jo sådan set været nødt til at håndtere, at der har været mange forskellige medier og mange forskellige måder og platforme for at deltage i demokratiet. Og så er der bare kommet endnu flere, eller altså inden for de seneste år? Ja, så der er kommet endnu flere nu, og derfor er det vigtigt, at vi både forstår, at det ikke længere kun er læsning og skrivning, som, hvad skal man sige, er vores platform for dannelse. Det er også mange andre forskellige typer af mediebrug. Mm. Det er en ting. Læsning og skrivning er rigtig væsentligt, skal jeg lige skynde mig at sige. Men det er også væsentligt at forstå, at hvad skal man sige, man kan læse og skrive på mange andre måder, også når man for eksempel er online. Mm. Vi skriver rigtig meget på de sociale medier for eksempel. Og der kan man sige, at hvis vi bliver ved med at tænke læsning specifikt som at læse litteratur, så kan det jo godt være, at vi misser nogle af de mange andre måder, børn og unge også læser og skriver på i dag. Mm. Og så er det heller ikke bare et spørgsmål om at læse litteratur i en bog, men altså det her med, at børn og unge læser rigtig meget på web og på alle mulige andre Jamen, måder. Det kan jo være alle mulige andre ting. Mm. Altså, det kan jo være noget med at finde en tutorial et eller andet sted, der kan hjælpe en med at få en eller anden spilkode til at virke, eller lære et eller andet animationsprogram at kende. Og så vil det være den type læseoplevelse, vi har med at gøre. Mm.
Nu lyder det jo som om, at det er da egentlig okay, det går da meget godt, men er der nogle ting i det her, tænker du, er der nogle udfordringer, altså noget, vi skal være opmærksom på netop, som man skal være god til at håndtere, også som voksne og som forældre? Nu ved jeg jo, I begge to også er mødre, og det har jo faktisk også en relevans i forhold til det her med, fordi man siger, altså din undersøgelse viser jo også, at børn meget lytter til deres mødre, når de skal læse bøger. Ja. Altså hjemme hos mig lytter de til deres far, for han er forfatter. Er det rigtigt? Ja. De gider ikke høre på mig. Nej, jeg synes, det er væsentligt at huske. Det er klart, at vi er nødt til at arbejde med en mere, det man kunne kalde en multimodal forståelse af læsning. Og vi bliver nødt til at have en bredere forståelse af læsepraksisser. Mm. Men vi er nødt til at huske samtidig, at læsning og skrivning er helt centrale kompetencer. Et helt banalt eksempel, som jeg oplevede i forbindelse med en workshop for et par uger siden, hvor jeg sad med nogle unge mennesker, som havde centrale udfordringer i forhold til at læse og skrive, var, jamen, hvis du ikke kan læse og skrive, så kan du heller ikke lave en billedsøgning på Google. Mm. Og så er det jo faktisk svært overhovedet at komme i gang med at lave en alternativ formidling i billeder og lyd, hvis din forudsætning for at gøre det faktisk stadigvæk handler om at kunne skrive nogle gode søgeord, for eksempel. Ja. Så det er stadigvæk nogle utrolig vigtige kompetencer. Så derfor kan vi ikke slippe den helt. Nej. Vi er bare nødt til at se, hvad for nogle nye sammenhæng de optræder i. Mm. Ja. Stine, du står jo bag den her, eller hovedforfatter på den her, som I alle sammen har liggende, den her Børns Læsevaner, en lidt større udgave jo af den, nu er det Pixie-udgaven. Stine Rindholm Halsen, du er PhD og forskningsmedarbejder ved UC Lillebælt, og så er du altså, står du bag den her. Og du kan jo så sige lidt måske ud fra den også, hvad det er for nogle problematikker, vi står i, og hvad det er, vi skal være opmærksom på i forhold til børn og unges læsevaner. Ja, er der... Ja, I kan godt høre, hvad jeg siger. Ja, jo, der... Den undersøgelse, vi har lavet, den har jo, kan man sige, afsæt i en mere traditionel forståelse af at læse, selvom den også beskæftiger sig med andre typer af medier. Så noget af det, den viser, det er jo, at der er færre børn, der læser ofte, altså dagligt eller ugentligt. Den viser også, at der er kommet flere børn, som sjældent eller aldrig læser. Mm. Børn bruger det meste altså af deres fritid, eller det passer ikke, men i forhold til medier, bruger de tid på sociale og digitale medier i højere grad end bogen. Mm. Og en anden ting, jeg også vil sige, der præger udviklingen, det er, at der har været stor fokus, både politisk og også i skoler, på tests, på den digitale udvikling, og at man skulle erhverve sig alle mulige digitale tingester for at følge med, ikke? Digital dannelse, som også er vigtig, men det betyder også, at der har været mindre plads til litteraturformidling. Ja. Og der er noget, der tyder på, at det har konsekvenser. Altså, børns læse, evne og forståelse. Der er noget, der tyder på, at den er blevet dårligere. Den seneste Pearls-undersøgelse fra 2016 viser, at børn faktisk er blevet bedre til at læse og forstå de tekster, de læser. Noget andet er også, at læseglæden er faldet. Ja. Men det er jo så også, hvad læseglæde er. Proværende Mette siger ikke, men at danskere er sammen med svensker og dem, der har den laveste læseglæde i den her Pearls-undersøgelse. Noget af det, jeg tænker, det er, at det er i langt højere grad blevet op til forældre eller børnene selv at skabe og vedligeholde en læsekultur. Mm. Og det er, der er vi jo i fare for, at det måske kun er ressourcestærke eller børn er ressourcestærke forældre, der får ligesom fornøset den der læse eller ja, en læsekultur. Ja. Ikke? Og altså at det de møder på nettet, det er måske ikke så kvalificeret, kan man sige. Det er måske båret af markedskræfter på en anden måde. Man kan sige, at børn er også blevet mindre mobile som en konsekvens af det her, for de er vant til, at de har alting lige ved hånden, ikke? Det betyder altså også, at de ikke kommer så ofte på biblioteket og møder bibliotekarer, som er nogle af dem, der er kvalificerede litteraturformidlere, så kunne de jo finde dem på nettet, men det er der desværre heller ikke så mange, der gør. Måske fordi de ikke rigtig er blevet fortalt, at der faktisk findes en masse
god litteratur. Og det kan man også godt formidle på nettet. Mm. Men ifølge vores undersøgelse, så er det ikke noget, der sker så meget. Så jeg synes, at der skal være rigtig meget fokus på mere kvalificeret litteraturformidling til børn og unge. Også med afsæt i, hvad de gerne selv vil, og med afsæt i, medier og platforme, som, som siger dem noget. Mm. Ja. Så det mangler der simpelthen? Altså den ja, det her, synes jeg. Ja. Ja. Mm. Ja, nu er vi jo så heldige, at vi har jer med, som vi jo så sidder og taler lidt om. Nu er I jo unge og ikke bare børn, men men vi har både bror Andreasen og Mathilde Holm Plantner på scenen, som begge er gymnasieelever. Og hvis vi starter med dig, Mathilde, du går i 1. G. Ja. Her i Esbjerg på gymnasiet. Prøv lige at sige igen, hvad det hed. Det er Rytmers Gymnasium. Det kan være, at nogle af jer kender det. Og hvad vil du sige, hvor meget vil du sige, at litteratur altså, fylder i dit liv? Hvor meget læser du? Jamen, altså til daglig, jeg er jo et ungt menneske, ligesom alle andre. Jeg går i gymnasiet. Og hvad betyder det så? Ja? Jamen det betyder, at jeg bruger en hel masse tid på venner og diverse ting. Gymnasie, lektier, afleveringer og egne fritidsinteresser. Men altså, selvom jeg måske læser lidt mindre, end hvad jeg har gjort førhen, det betyder ikke, jeg læser ikke hver dag, men jeg læser i hvert fald flere gange i ugen og nyder det. Men litteraturen fylder stadigvæk lige så meget for mig i dag, som den gjorde for 10 år siden. Okay. Fordi at, altså, når man læser en bog, så forsvinder man lige pludselig fra sociale medier og fra det stress, som man snakker om, rigtig mange unge mennesker har, og pres. Fordi du får ligesom lov til at lukke hele verden ude, og så bare hengive dig til en bog, og så sidde og nyde det øjeblik. Og for mig, der er det noget af det mest afslappende og afstressende. Altså, man snakker om mindfulness og alt sådan noget. Men hvis man bare giver sig selv lov til det her en gang imellem, så får man ligesom tyndt hovedet. Så på den måde, så selvom jeg ikke læser 2 timer hver dag, så de gange i ugen, jeg læser og giver mig selv lov til det her, det er nok til, at litteraturen fylder i verdens for mig i min hverdag. Mm. Fantastisk. Og hvad er det bogen så, eller litteraturen? Altså er det fysiske bøger, du stadigvæk griber efter? Eller ja, du læser ligesom i en bog, ikke altså, på en skærm, ikke på en tablet? Nu når man snakker om læsevaner, og det at læse, altså læses litteratur altid på bog for mig. Og hvorfor er det sådan? Fordi hvis jeg skal sidde og læse det på en computer, så er jeg ikke hengivet nok. Fordi så kan der poppe ting op på siden, og jeg skal sidde og kigge på et tastatur eller sådan noget. Det er alt for distraherende for mig. Jeg skal lov til at have den i hånden, hvor det er, at jeg er helt alene med den. Og det samme, hvis jeg skal læse lektier. Hvis jeg skal læse nogle samfundsfagslektier på computer, så bliver det bare ikke lige så godt, som hvis jeg har det på, altså på skrift, på et papir, hvor jeg kan sidde og strege ud og sådan. Men altså, det er jo individuelt. Der er rigtig mange, der følger med den her teknologiske udvikling, og det gør jeg jo også. Men det betyder ikke, at jeg ikke er fan af den gamle læsmetode. Okay. Og hvordan er du, nu sagde du, altså det betyder lige så meget, det fylder lige så meget, litteraturen fylder lige så meget i dit liv som for 10 år siden. Hvordan er du kommet i gang med at læse? Altså hvem har introduceret dig til det at læse? Det startede vel med, at min mor, hun har siddet og læst bøger højt for mig, da jeg knap nok kunne gå. Ja. Og så derfra, så eventyr, det er jo altså universelle problemer, problematikker, der bliver belyst der. Så jeg har jo bare altid siddet og tænkt, hvorfor gjorde man det? Altså man lærer fra helt lille alder at tage stilling til det. Så det er jo sådan en altså underbevidst dannelsesrejse, man gennemgår, fordi at man netop helt ubevidst kommer til at rette rundt og reflektere over, hvad det er, der foregår i bøgerne, den billeder på nethinden af, hvad så nu? Og det har bare grebet mig. Altså det har bare gjort sådan, når jeg er færdig med min bog, hvad har jeg lyst til nu? Nu skal jeg også bare videre med den næste. Mm, fantastisk. Hvad hedder det? Hvad med din, nu lyder det jo sådan, jeg ved ikke, hvad I tænker, sådan en lille smule atypisk, eller det ved jeg ikke, men i hvert fald i forhold til, hvad man sådan forestiller sig, også når man ved, at gymnasiet, I har jo super travlt, og masser af ting, I også skal. Hvordan med dine venner? Hvad med dem omkring dig? Er du sådan særlig på den her måde? Jamen, altså, der er jo nogle stykker, der læser, men det er desværre ikke så mange. Og her forleden, så kom jeg læste en rigtig god bog, og så sagde jeg, at den skulle I prøve at læse, og den er slet ikke tung, og prøve at rigtig reklamere for den. Og så siger sådan lidt, har du læst en bog? Ja, det har jeg, og det kan man sagtens, og det er stadigvæk fuldstændig fantastisk. Men det er fordi, man bilder sig selv ind, jamen jeg har ikke tid til at læse en bog i 2019, men det har du. Du prioriterer bare din tid forkert. Vi bruger, hvad er det, lidt over 2 timer gennemsnitligt på sociale medier hver dag. Prøv at tænke, hvis man bare skar en time fra den der mega høje refleksivitet og stress, og så bare netop gav sig selv den ro
det kunne jeg stærkt anbefale, at flere af mine venner gjorde. Så du prøver faktisk at gå rundt og lave lidt sådan lobbyarbejde på gymnasiet? Eller sådan, ja. Anbefale det. Og så er der nogle få andre, som måske også... Der er også, nogle få, ja. Men det er ikke største del, det er ikke vil jeg største. Så sige, desværre. Nej, fordi det er også noget, der indgår i undersøgelsen, det her med, hvor meget det betyder egentlig at have nogen at tale med bøger om. Ikke? Altså det her, hvis der så var flere, der måske så fulgt op på det, eller de bøger, børn læser i, også på læsebånd og i skolen og sådan noget. Ikke? At, man, at hvis man har nogen at tale med om bøgerne, så betyder det selvfølgelig også noget. Påvirker det sådan dit sociale liv ellers? Er det sådan, så du det bare sidder derhjemme med en bog? Nej. Altså, fordi jeg har tid til alt muligt andet. Jeg har en vennekreds, og hvad jeg vil sige selv, så fungerer jeg også rigtig godt socialt. Jeg elsker at være sammen med folk, men derfor har jeg stadigvæk ro til det, fordi at det er ikke noget med, at jeg siger nej tak, nu skal jeg ikke til fest på fredag, for jeg skal sidde og læse min bog. Det handler om prioritering af sin tid, for man har tid til det. Okay. Ja. Hmm. Skal vi lige høre dig også, bror? Du går i 3. G. Og du, hvordan har du det med litteratur? Hvor meget fylder det for dig? Jamen, og det at læse? Hvad siger du? Ja, og det at læse. Ja, men jeg tror, ligesom Mathilde siger, så har man altid altså, virkelig travlt i gymnasiet og sådan noget. Men jeg prøver tit alligevel at prøve at læse ting, fordi jeg synes tit, det er meget sjovt at opdage noget gennem en bog. Jeg har læst meget skønlitteratur, da jeg var mindre, og nu begynder jeg selv at læse meget faglitteratur. Jeg, hver gang jeg finder ud af, der er det her spændende, og det kan være, at vi hele verden har taget fejl, og vi burde løbe med bare tæer kun, fandt jeg ud af en dag. Så gik jeg ned på biblioteket og fandt ud af, man kan lave en spændende bog om det, og så fløjede jeg igennem den, og så løb jeg en tur på 30 km bagefter og brækkede min fod. Men jeg blev meget grebet af det, og det kan jeg blive. Men jeg kan rigtig godt lide at læse sådan nogle bøger. Så læser jeg en dag noget om blodsukker. Det skal bare ikke op. Og så spiser jeg kål i en måned. Det lyder det lidt som om, at det faktisk er en lille smule farligt at læse bøger. Ja, det er farligt. Ej, men jeg tror også, jeg er lidt sådan 100%. Men ja. Men jeg tror, jeg har det forhold til litteratur, at altså i hvert fald når det er skønlitteratur, så kan jeg tit nogle gange blive helt ærgerlig over, hvordan mange andre medier tit leverer meget mere, hvad man skal have ud af det, ligesom sådan modernistisk litteratur, altså hvor man, altså da jeg første gang fik læst Harry Potter højt, og så nogle år senere så filmene, blev helt vred, og blev sådan, jamen I skal da ikke fortælle mig, hvordan Harry Potter ser ud, fordi han stod jo der i kød og blod, og jeg havde selv forestillet mig, hvordan Harry Potter han skulle se ud for mig. Så der synes jeg tit, at litteratur kan noget, hvor man som menneske kan få lov til at sådan lægge sig selv ind i nogle handlingsforløb og så videre. Men jeg kan anbefale ikke gå ud og gøre forhastede ting efter at have læst en bog. Det, ja. Det kan være farligt. Og ja. I forhold til Harry Potter måske, eller ikke begynder at hoppe ud fra et tag eller et eller andet med en kust eller noget. Men hvor meget har du oplevet, at I læste i skolen? Altså hvor meget har det fyldt, at man læste litteratur i løbet af din skoletid? Også i gymnasiet? Jamen, jeg kunne rigtig godt lide folkeskolen. Der havde vi en altså min dansk lærer og klasselærer i folkeskolen var også skolens bibliotekar i en lille by herude, der hedder Tjerborg. Og hun introducerede os til mange ting, især en lille gruppe af os, som rigtig godt kunne lide at læse, til en masse bøger, og så vi kom med ned på biblioteket. Og så på den vej kom sådan særligt godt ind på biblioteket. Men jeg oplever her i gymnasiet, at fordi vi skal have sådan 3 værker hvert år i gymnasiet, man skal gerne have læst et hvert år, at for eksempel min lærer, hun vil gerne give os et værk nu her i vores 3. skoleår, men undskyld nærmest, det skal ikke blive for langt, og jeg har fundet en lille en, kun 120 sider, og vil ikke være sød at læse den, og blev nærmest helt bange for at give nogle gymnasieelever en bog, og bad dem læse den. Og der blev det lidt ærgerligt, fordi jeg synes, det er ærgerligt, at man fortæller unge mennesker, sådan, jamen, I vil jo på forhånd ikke det her, eller sådan, jeg er helt sikker på, at I ikke gider læse den her bog, så jeg har fundet en lille bitte en. Det synes jeg var ærgerligt. Hvad betyder det, når man bliver introduceret litteraturen på den måde? Hvad? Jamen, jeg synes, det bliver lidt bestemt for en, hvad man skal mene om det. Altså, at man, når man får skudt i skoene, at jamen, du synes sikkert at ikke, det her det er spændende, så jeg har fundet noget ikke kedeligt, men noget kort. Eller sådan. Og jeg synes, det er en god bog, vi har læst, men det er ærgerligt, at man ikke kan få det der fællesskab om at læse, fordi det kan jeg nogle gange godt selv savne, at man ligesom sådan
hey, jeg har læst den her bog om det, og så kunne jeg også lige have læst den. Eller, fordi når man så er en helt gymnasieklasse, der måske har læst et værk, så kan man begynde at snakke om det. Og sådan, hey, jeg har læst det her. Og så videre. Hvordan i forhold til dine venner, nu spurgte Mathilde også, men hvordan er din sådan, omgangskreds? Er, de så, er der flere blandt dine venner, der læser, eller er du sådan særlig, hvad det angår, at du låner bøger om at løbe barfodet og den slags? Ja, nej, jeg tror lige præcis, at for det første at være på gymnasiet allerede et udsnit af befolkningen, som læser mere end meget, altså end mest af alle i Danmark, så der allerede er der en hvad kan man sige, en inddeling. Men jeg føler tit, at der er sådan en latent mængde folk, som gerne vil læse og egentlig gerne vil finde det her fællesskab, men som ikke lige finder det, fordi det er ikke så udtalt. Det er jo nemmere at finde fællesskaber til alle mulige andre ting, som jo vi snakkede om før. Det der med, der er jo også sociale medier og alle mulige andre ting, som trækker. Og tv-serier og alt muligt andet, man måske også deler med hinanden. Eller? Ja. Hvad vil der skulle til, tænker du og I, altså begge to måske, hvad vil der skulle til for, at I siger, at der er nogen, der har lyst til det, men at, hvad mangler der så? Altså, hvad har de? Jamen, jeg tror lidt, at sådan i hvert fald bøger kan komme ind som sådan et lidt svar, ligesom Mathilde på, altså et svar på, at man har en tid, hvor opmærksomhed og stress og sådan noget, det er et kæmpe problem for mange, så tror jeg, at det kan komme ind ligesom som en af løsningerne på, at der sker alt for meget. Jeg tror ikke, man skal sådan pippe bogen helt vildt op og være sådan, jamen nu skal den være i 3D og i neonfarvet, eller sådan, det giver ikke rigtig mening. Jeg tror, man bare skal lade den være, hvad det er, og så ligesom spille en rolle i den her opmærksomhedskrise, som Mille står i, synes jeg, med sådan sociale medier og så videre. Vi snakker også, vi snakker også om før, at hvis nu man for eksempel har læst et værk i skolen, at det gerne skulle være sådan en lille teaser på, at folk de så altså, kunne få lyst til senere hen at samle en bog op og så læse den. Det skulle ikke føles som en straf, men det skulle gerne føles som en øjenåbner at få lov til at læse en bog i skolen. Også fordi man får det her fællesskab omkring det. Så på den måde, hvis man kunne forændre lidt den her negative, ikke negative, men lidt mærkelige diskurs, der ligger omkring at læse en bog i dag. Altså hvis man kunne forændre den sådan helt grundlæggende, så det var, at vi netop kunne få skabt flere af de her bogfællesskaber, i hvert fald, hvis ikke med andre, så i hvert fald med sig selv. Så du har også oplevet, at det sådan bliver præsenteret som sådan en pligt mere, end det sådan er en fornøjelse eller noget, man ligesom... Jamen, altså jeg har lige læst en novellesamling af Charlotte Leweitz i skolen, hvor at vi hver især skulle læse en novelle, og så var det sådan set valgfrit, og man ville læse resten. Og så skulle vi lidt diskutere dem i skolen. Og det var måske, det ved jeg ikke, 3 ud af 30, der havde læst det hele. Men vi sad også og diskuterede helt vildt meget i timerne. Vi fik mange moduler til at gå med. Jamen, hvordan fortolker du det? Og jamen, jeg ser noget helt andet. Jeg ser noget religiøst. Og det er så på den måde, så åbner det bare nogle helt nye døre. Ja. Og det er ikke kun i dansk faglig sammenhæng. Det er alle fag i skolen, man kan bruge det til. Også når man selv skal til at formulere sig og være kreativ. Altså man snakker om, hvad er det? 21st century skills, og vi skal være innovative, når vi skal ud og disrupt samfundet, og det ene og det andet. Altså, så skal vi jo kunne noget kreativt, og det kræver, at vi kan danne nogle billeder på vores indre nethinder. Altså, der synes jeg, vi skal starte med bogen. Mm-hmm. Fantastisk budskab, synes jeg, hermed givet videre, ja. Ud og disrupte. Hvad tænker I to om det, de unge mennesker her siger? Vil du, I sidder begge to, tror jeg, med opfanden. Ja. Vil du sige noget med det først? Jeg ved ikke, nu tager jeg den rolle, som jeg altid får, og det er at forsvare de sociale medier. Selv over for de to unge mennesker her. Ja. Ej, jeg synes, der ligger masser af fantastiske oplevelser i den litterære fiktion på papir, som vi absolut ikke skal kimse af. Når det så er sagt, så synes jeg, det er rigtig ærgerligt for debatten, hvis vi ender i sådan en forestilling om den rigtige og den forkerte måde at læse på. Og den rigtige, det er at læse litterære værker på papir, og den forkerte, det er alt det, der sker på de sociale medier. Jeg tror, vi afskærer os for at forstå, hvilke roller læsning og skrivning også har i bredere kontekster i dag. Og der er jo også alle mulige måder, man kan gå ind og, hvad skal man sige, fordybe sig eller tage aktivt del i det samfund, man er en del af på nogle af de her platforme. Også ved at sidde og læse, hvad andre har skrevet der, og selv tage aktivt del i debatten ved at skrive der. Mm. Så for mig at se, altså, så er begge dele på en eller anden måde nødt til at være der. Og hvis vi gør det her til en quest, som går ud på at få unge mennesker til at læse noget mere Hemingway, så tror jeg...
Men kan man ikke også vente om at sige, at når de unge faktisk efterspørger mere tid og mere anbefaling og mere, hvad skal man sige, guidance i forhold til overhovedet at få lov til og tid og plads til det, så er det vel også værd at lytte til, ikke? Absolut, men for mig at se, noget af det, der også sker her, det er, at man sådan ligesom kommer til igen, når man får lavet de her modsætningspar at tænke, det at læse i en bog, det er fredfyldt. Det er fordybende, og det er fokuseret, mens alt det, der sådan ligesom foregår på de der skærme, det er overfladisk og hurtigt, men sådan behøver det jo sådan set ikke være. Mm. For mig at se, nu har jeg jo så børn, der går i folkeskolen, og lige nu kan jeg se den måde, vi reelt går ind og tester børns læsning på i dag, i skolen faktisk lægger op til relativt overfladisk læsning. Fordi de hele tiden bliver målt på, hvor hurtigt de kan læse en tekst, eller hvor mange bøger de kan nå at læse, osv. osv. Så det bliver jo sådan set også kvantificeret, og det bliver i høj grad en overfladisk læsning, de bliver oplært i. Mm. Hvor det, vi måske har lige så meget brug for, hvis vi skal gå ind og prøve at ændre på noget her, er evnen til at skabe ro og fokus omkring en aktivitet. En læseaktivitet, uanset om det nu foregår i en bog, eller om man for eksempel sidder, altså jeg sidder jo sådan set og læser alle videnskabelige artikler på min computer, fordi det er lettere at sidde og skrive noter der, og det er altså også en form for fordybelseslæsning, hvor jeg så kan drage nytte af, at jeg kan slå ting hurtigere op, jeg kan finde gode illustrationer, jeg kan samle mine noter i en database, som jeg har lettere ved at søge i og drage nytte af efterfølgende osv. osv. Så vi har måske lige så meget brug for at lære hinanden nogle praksiser, der handler om for eksempel at slå de der pokkers notifikationer fra, så man ikke hele tiden bliver forstyrret af noget, nogen har skrevet. Ja, for det er jo nemlig skrevet, det, du også beskriver, Mathilde, det der med, så kommer der lige en besked, ikke? Så det er jo en ret vigtig ting ved bogen, at det kan den ikke. Den kan ikke komme med alle de der beskeder, jeg har en der app, forstyrrer. Jeg har en app på min computer, der hedder Self Control, for eksempel, og når jeg slår den til, så har jeg simpelthen blacklistet bestemte domænenavne på min computer. Så jeg siger, 2 timer frem vil jeg ikke forstyrres af noget som helst, og så kan jeg sådan set hverken gå på Instagram, på Facebook eller på politikken for den sags skyld, fordi at nu skal jeg sidde og fordybe mig i et emne. Og så kan man jo drage rigtig meget nytte af at have adgang til mange ekstra vidensressourcer. Mm. Men det kræver jo virkelig nogle færdigheder, det du beskriver, ikke? Det kræver absolut. Nogle, det er noget, kræver vi skal lære. Man har de muligheder, man kan slå det til og fra, og hvad man gør, og sådan en ting, der kan styre det og sådan noget. Det er vi jo måske ikke alle, der men kan måske det. Er det også de metoder, vi skal sikre os, at vores børn og unge får i skolen og på deres ungdomsuddannelser. Ja. Så de ved, hvad de kan vælge til og fra, og hvordan de kan styre det og så videre. Ja. Vil det være noget, I kunne tænke at bruge for at læse mere på skærmen? At man lige slår det hele fra, og så fordyber sig i skærmen? Eller? Jamen, altså, det kræver noget selvdisciplin. Ja. Og det kunne faktisk være rigtig fint, hvis der var en funktion, der netop gav en person den selvdisciplin. Ja. Også vi skal have en app, der giver selvdisciplinen til, at man bruger appen. Udefra, ja. Jamen, hvis jeg sidder i skolen, så kan jeg også se, at selvom folk de har i gang i Word-dokumenter, så swiper man til højre og venstre, og der kommer en milliard ting ind. Ja. Så altså, hvis man kunne få en lille hjælpende hånd med noget disciplin udefra, så tror jeg også, det kunne hjælpe noget. Det er jo i hvert fald det er en væsentlig problemstilling, det der med, at man virkelig skal have disciplinen. Ikke? For det kan godt være, at man kan slå det fra, men man bliver måske netop nysgerrig, og alligevel skal man ind og kigge og sådan nogle ting. Ikke? Så det er jo virkelig noget, der kan sikkert være meget mennesker. Altså, det kører jo hele tiden. Ja, for folk, præcis. Jeg tror også, det handler om, at det er, at de medier, altså de sociale og digitale medier, er nu for jer unge mere noget, der handler om, om sociale fællesskaber, om hurtige opdateringer og sådan noget. Det er ikke fordybelse, det handler om der. Og derfor så giver det god mening, det der med at tage en bog, hvor det simpelthen ikke er muligt. Og det tror jeg, at vi vil komme til at se, som Annemette siger. Det bliver en del af udviklingen, at vi vender os til måske i høj grad. Jeg synes også bare stadig, at der er noget komfort ved at læse i en fysisk bog, faktisk. Vi er ikke helt nået dertil endnu, digitalt, synes jeg. Det der med at læse længere tekster på skærmen, det kommer vi måske til. Mm. Men jeg synes ikke, vi er der helt endnu. Og så vil jeg sige, at jeg synes, det er rigtig ærgerligt, hvis undervisere går ud fra, at I, som udgangspunkt, at I vil hellere være på de hurtige sociale medier, og det er næsten, altså, at man undskylder, i stedet for med, hvad kan man sige, altså i hvert fald seriøsitet og begejstring fortæller, hvad der egentlig kan være, ligge i at læse en længere sammenhængende tekst. Og det er sgu bare vigtigt, at man også læser længere sammenhængende tekster,
Og det kan man gøre, når man kan alt det, du kan, Annemette. Men altså, det er bare ikke... Det er noget, vi skal... Altså, det er også derfor, jeg tænker, og du har så meget ret i, at vi skal have fokus på at have forskellige lærer, forskellige læsestrategier, ikke? At der er noget, der hedder analog læsning, og noget, der er digital læsning, og hver ting til sin tid, ikke? Men jeg vil stadig godt slå et slag for bogen og litteraturen, fordi det er også absurd, hvis vi skal sige, at nu giver vi afkald på det, fordi det er også gammeldags at holde fast i, nu er det videre, ikke? Mm. Og nu har vi jo meget eksemplariske unge mennesker her. Fedt, altså. Men sådan er det jo bare ikke altid ude i virkeligheden, vel? Så jeg synes stadigvæk, at det er rigtig vigtigt at have fokus på, at det kan give noget at læse noget litteratur faktisk, hvor du får indblik i andre menneskers tanker og følelser. Det er faktisk rimelig kompleks, og det er en unik måde at få det på også. Ja. Og det synes jeg også er særligt ved at læse. Og det beskriver litteratur. Undersøgelsen faktisk også, det her med, hvordan de her børn, der bliver adspurgt, de ligesom oplever det her med, at det kræver noget tålmodighed, det kræver noget andet, det her med, at det kan godt være, det er lidt kedeligt i starten, men så får man faktisk payoff, eller man skal sige senere, ikke? At man fordyber sig i noget, og så er der også en belønning i, at man... Jeg tror også, at vi skal træne børn i, at nogle gange tager ting tid. Mm. Og det er, som du siger, ikke så selvfølgeligt for dine venner at lukke det der af. Fordi man er enormt afhængig af det der sociale liv, man hele tiden er omgivet af. Man tager også enormt meget stilling til sig selv hele tiden i kraft af sociale medier, ikke? Ser jeg nu godt nok ud? Er jeg nu god nok? Gør jeg det godt nok? Sådan noget synes jeg bare, det er bare en slagside af det, som vi skal være opmærksomme på. Vil du tilføje noget? Jamen, det er jo bare i den her sådan debat om hvad man skal gøre med sådan den her opmærksomhed, og ligesom du er i gang med at sige det her med, at man måske ikke altid er så i stand til at lukke ned frivilligt, altså hvis man nu gerne vil være en del af alle mulige sociale fællesskaber, eller gerne vil bare hænge på, så tror jeg også, man skal... Jeg tror ikke, man behøver at være så bange for ikke at være formynderisk, fordi eller jeg vil i hvert fald gerne slå et slag for, at man beskytter nogen, som ikke er ressourcestærke, som os, der sidder her, eller som sagtens kan vælge fra, jamen jeg vil gerne undgå det på min telefon, og jeg installerer den app, for det ved jeg, og så videre. Der tror jeg godt, der tænker jeg i hvert fald, at man gerne må hjælpe dem, som ikke selv kan vælge fra, eller som ikke selv tænker, jeg har det her høje medieforbrug, og der bliver jeg godt nok også stresset, så kan jeg ikke følge med i skolen. Altså det tror jeg ikke. Jeg har selv... Jeg fik mega spat af min telefon en gang, og så fik jeg den her Nokia mursten, fordi jeg kunne ikke holde det ud. Altså, men det er jo kun noget, det er et valg, jeg kan tage, fordi jeg også selv er, hvad kan man sige, stærk nok i sådan en social sammenhæng til at sige, jamen det vælger jeg, men hvis man nu ikke lige er så på den måde, så kan det være svært at sige, jamen så skrotter jeg det. Der tror jeg, man skal række en hånd ud og ligesom være sådan... Altså man kan ikke udslette alle smartphones, men man kan netop sige, jamen gør det nemmere at vælge fra, eller netop eller måske oplyse om, jamen nu har du brugt din telefon så meget, eller vil du virkelig det, eller ligesom gør det meget nemmere, som Annemette gør, altså sådan ligesom nu videre jeg kører på Facebook i 2 timer frem, men jeg tror ikke man skal være bange for at sige nu giver vi dig altså lige noget hjælp til hvordan du slukker for det her, for det er altså kun toppen der kan det. Det er altså ikke alle og enhver. Mm-hmm. Så der tror jeg, at man skal have nogle løsninger på bordet, som kan være hver mands eje. Ja. Mm-hmm. Ja, det er jeg helt enig i. Men jeg synes faktisk også, det er væsentligt, at vi er opmærksom på, at det er en centralt aspekt af den digitale dannelse, at kunne vælge fra i stigende grad. Og være opmærksom på, hvordan man håndterer sin egen opmærksomhed. Så det er jo også nogle valg, vi på en eller anden måde er nødt til at skabe en bevidsthed om at lægge ud til de unge mennesker. Fordi hvis vi har nogle institutioner, hvor man bare hele tiden siger, jamen så har nogle voksne truffet de her beslutninger på børnene, så de unges vegne, så er det faktisk et ansvar, man ikke lærer selv at tage på sig. Altså det er jo faktisk ret væsentligt for ens trivsel i det her digitale netværkssamfund, hvor vi potentielt kan være tilgængelige hele tiden, at vi selv aktivt vælger, hvornår vi vil være tilgængelige og hvornår vi ikke vil. Og jeg synes også i forlængelse af det, du siger, det er rigtig væsentligt, at vi bliver opmærksom på, at det her er et kollektivt anliggende. Når vi ser mange børn og unge mennesker blive ufokuseret eller en lille smule stresset, hvis ikke de sådan ligesom kan være tilgængelige for de andre online, er det jo også, fordi der opstår nogle meget urealistiske forventninger til, hvor hurtigt man skal svare tilbage på forskellige ting. Altså om man er en dårlig veninde, hvis man ikke øjeblikkeligt svarer på en eller anden sms, og
Det er simpelthen for dårligt, hvis man ikke svarer på noget som helst mellem klokken 10 om aftenen og mellem klokken 8 om morgenen, hvad jeg jo ikke gør. men altså, og der er det jo rigtig væsentligt, at lige præcis det forventningspres er jo ikke skabt af medierne. Det er skabt i de fællesskaber, vi er en del af. Og det er jo også noget af det, man også kan gøre henne i skolen. Og ja, det er også skabt til dels gennem et design. Altså, men gennem nogle defaults, som man jo sådan set også kan gå ind i de her systemer og ændre og slå påmindelser fra osv. Altså, så der kan man jo også gå ind aktivt og tage stilling til det her, både de fællesskaber, man er en del af, og den opsætning, man har på sin telefon i forhold til at skabe sig det rum. Og hvordan kan man gøre det konkret? For nu siger du, at man kan, altså, tænker du som forældre, man så går ind? Fordi det er jo også noget af det, som, som bliver beskrevet her, det her med, jamen, når forældrene siger, nu må du ikke se mere skærm, så kan det være, at nogle af børnene griber en bog, for eksempel. Så man, er det så også forældrene, der skal gå ind der? Eller hvordan tænker du, man skal danne de unge børn? Det afhænger jo sindssygt meget af børnenes og de unges alder, vil jeg sige. Ja. Men jeg vil sige, det her spørgsmål om forventningspresset, synes jeg er fuldstændig oplagt klassens time-tema. Altså, det er sådan noget, man kan tage op på klassen, fordi det typisk er skolekammeraterne, man sidder og skriver sammen med om eftermiddagen og om aftenen. Og måske ser man oven i købet kunne blive enige om en fælles lukketid i den forbindelse. Mm-hmm. Og så vil jeg så sige, at hos de lidt yngre børn, der giver det jo god mening, og det gør vi, hvis jeg nu er jeg også blevet bedt om også at tage min morrolle ind. Vi opererer jo med en digital lukketid hjemme hos os, som går fra en time før man går i seng, og det er egentlig ikke så meget, fordi det der med det blå lys fra skærmen, altså jeg ved egentlig ikke, hvor videnskabelig den... Den pointe er, når det kommer til stykket. Jeg er ikke sikker på, at det er et faktum, at vi rent faktisk ikke kan sove, hvis vi har fået det her blå lys. Men det er alle mulige andre grunde, en meget fornuftig ting at sige. En time før man går i seng, så skaber vi et rum, hvor vi taler sammen eller læser sammen. Og det praktiserer vi jo sådan set hjemme hos os. Og jeg kan i hvert fald mærke, det betyder jo både, at mine børn får læst nogle bøger højt, men det betyder også, at jeg selv undlader at læse, sidde og skrive i arbejdsmails lige op til min sengetid. Og på den måde, så sover vi alle sammen meget bedre. Så reglerne gælder for alle? Ja. Både børn og voksne. Det er altså betydeligt lettere at holde sådan en regel i en familie, hvis alle er underlagt. Det tror jeg tit. Bruger du her noget, du vil? Ja, men der vil jeg bare tilføje. Altså, jo, nu har jeg læst af de her artikler om melatonin i hjernen, og ja, det er rigtigt, det med det blå lys. Men det er ikke nogen myte. Bare roligt. Men i andre fanatiske værklæsninger, jeg har haft gang i, der har jeg også læst den der digital demens, hedder den, af Manfred Spitzer, nede fra Tyskland, som har skrevet en ordentlig bog om, hvordan han synes, at digitale medier gør alle mulige ting ved hjernen. Og han er ikke ligefrem særlig positiv omkring det. Men han lægger også videnskabeligt frem, at sådan mange unge, som man taler om de her år, de skal være digitalt indfødt, og de skal bare ud på nettet og sådan rigtig få deres evner, der finder man bare ud af, at man bliver dårligere til at multitaske. Og man bliver, altså hvis man i forvejen er dårlig til at koncentrere sig, så bliver man endnu dårligere, når man bevæger sig ud på internettet. Og der tror jeg, man skal gøre sig klart, at man nok har selvkontrol før, hvis man evner at have selvkontrol på nettet bagefter. Altså jeg tror, det er noget, som man, når man er en familie, som siger, nu har vi digital lukketid, så er det fordi, man netop har de ressourcer i forvejen. Og ikke at man så ved at være ude på nettet, så pludselig, så lærer man bare at være digitalt indført og lukker ned for det og det og det. Det tror jeg. Jeg tror, det er noget, som man som mennesker også i sin barndom og i sin opvækst, er noget, man har før, og ikke noget, som man får på internettet. Jeg tror netop på det der med, at når man er derude, så tror jeg, man handler på den måde, som er i forhold til ens. Ja. Stine, du havde lige noget, du ville sige til det, og så, der var nogen, der gerne ville give dig en hånd der. Yes. Altså, Vigtig pointe, synes jeg også. Stine, du vil sige noget til Mathilde så? Jeg vil sige noget. Rigtig gerne. Hvad var det nu? Jeg vil sige, jeg taber næsten tråden, altså endelig får ordet jo. Der er ikke nogen tvivl om, at vi har brug for nogle strategier omkring det her, og noget opmærksomhed omkring det her, og det er der noget, der skal løftes i fællesskab. Det er noget, som der skal være udvikles noget materiale om, som både forældre og lærere og bibliotekarer og sådan noget, vi kan sprede. Jeg har lyst til at sige noget nu også, altså, og det bryder måske lidt tråd, men jeg har alligevel lyst til at sige det, for jeg ved ikke, hvornår jeg får ordet igen. Jeg synes, at vi skal huske, at de digitale medier jo også giver en kæmpe
altså en kæmpe ressource for formidling af litteratur. Jeg tror, at der kommer til at ske noget positivt i den retning, simpelthen fordi, at der er kommet så mange muligheder for at dele litteratur med hinanden, eller læse interesser og fællesskaber. Universer bliver også udvidet i kraft af det digitale medier, ikke? Og selvom du siger, at du blev lidt skuffet over, at du så Harry Potter, det kan jeg også godt forstå, men på den anden side, så det kan jeg også godt forstå. Men altså på den anden side, ikke, så er det også med til også for nogle af de yngre end jer, ikke, at skabe en opmærksomhed om et om noget, som de måske ikke havde fået ellers. Hvis man tager sådan en som Ternet Ninja, ikke? Altså det er sådan en, som pludselig har oplevet et boom i boglæsningen, pludselig på grund af filmene og sådan noget. Så jeg synes også, vi skal passe på med ikke udnævne de digitale medier til sådan et eller andet djævelsk. Det er også, der er kæmpe potentiale i det. Mm. Okay. Det er også vigtigt. Mathilde, du havde lige noget, og så vender vi tilbage til Annemette. Det var bare til nu, når vi har debatten her, eller samtalen omkring de sociale og digitale medier, så det er bare sådan lidt vigtigt at skelne imellem, at der, hvor der folk, de deltager i den offentlige debat, læser kommentarer, udtrykker sig selv på alle mulige alverdens måder og læser boganmeldelser. Sådan. Men så er der også bare den del, som måske vi oplever lidt mere til daglig, som stresser rigtig mange unge mennesker. Fordi at hvis jeg skal ligge hjemme i min seng og sidde og kigge på, at Maria, hun er på Maldiverne eller sådan noget. Altså det er bare den del, som vi ikke får særlig meget hverken læseligt eller personligt ud af det. Så det er bare, der er sådan lidt to felter, vi agerer imellem, når vi snakker sociale medier. Mm-hmm. Og det er måske endda endnu mere aktuelt for os unge mennesker. Ja. Fordi medier, de er jo kommet for at blive, kan vi godt regne ud. Vi er jo i gang med en udvikling. Men vi er jo selv ansvarlige for at pege den i den retning, som vi gerne vil. Blandt andet med de her sociale fællesskaber. Mine venner, de ved godt, hvis de skal have fat i mig, så skal de ringe til mig. Fordi ellers så svarer jeg dagen efter, eller sådan noget. Ja, det gør mine forældre for den sags skyld også, så det er ikke så godt. Men altså, man må bare sige sådan, det er et princip, som jeg har med. Jeg skal ikke sidde med den her hele tiden, fordi en ting er, at du ikke er hengiven til en bog, når du sidder med din mobil. Men du er i hvert fald heller ikke hengiven til dine omgivelser. Det her med at leve i nuet, eller leve i bogen, eller gøre noget 100%, det bliver altid kun sådan deltidsarbejde at være ung menneske, fordi vi hele tiden skal have den her ved siden af os. Mm. Og det er både med læsning og så social interaktion. Mm. Vigtigt også. Meget vigtigt. Havde du noget at sige til den del af det? Altså i forhold til Altså ja, og det blev næsten i forlængelse af alle de tre ting, der blev sagt. Så. det var egentlig en kommentar til bord, fordi det er jo fuldstændig rigtigt. Altså det er dem, der har selvdisciplinen i udgangspunktet, der også er i stand til at praktisere den, når det så kommer til øvrig mediebrug. Men det er jo faktisk også derfor, det er rigtig væsentligt, at både skoler og uddannelses og biblioteker kommer på banen i forhold til dem, der ikke har det med hjemmefra. Og det kan jeg jo se i en undersøgelse, som Medierådet for Børn og Unge har lavet sammen med Børns Vilkår for nyligt, der viser, at den her, hvad skal man sige, mere reflekteret, varieret og aktiv brug af medierne, jamen den ser vi hos de privilegerede og højtuddannede familier, mens det her relativt passive, konsumerende forbrug, det ser man hos de mindre privilegerede, lavere uddannede familier. Og det betyder jo, altså, at hvis vi rent faktisk tager vores skoler og vores biblioteker alvorligt som nogle af dem, der skal sikre lige forudsætninger for deltagelse i samfundslivet, så er det også noget med at gå ind aktivt og hjælpe unge mennesker med at være til stede her. Og der ville det jo egentlig også være fedt, hvis man ikke bare i gymnasierne havde nogle lærere, der fik de unge mennesker til at læse bøger. Det skal de bestemt. Men også hjælpe de unge mennesker med at se de sociale medier netop som en mulighed for politisk deltagelse. Og ikke blot som en måde at sidde og dele feriebilleder fra Maldiverne. Ikke? Vil du sige noget til det? Ja, det er også bare, altså vi har jo vores folkeskole, som er almen dannende, altså vores grundsten, hele vores samfund. Og nu kender jeg den folkeskole, jeg selv gik på i en by, jeg tænkte, der ligger den vej, lille by. Men der har man også fået indført mobilfri skoledag. Og det synes jeg simpelthen, det er et kæmpe cadeau, fordi det kræver noget, som en lærer skal stå og sige, læg jeres mobiler fra jer, fordi at man netop ikke vil være den dumme, skrappe lærer. Jeg stod ved busstoppestedet her forleden, og så var der tredje klasser, formoder jeg, de var ikke ret store, der stod og ringe til hinanden. Og tænkte jeg, nu må det simpelthen stoppe. Og den her almen dannelse, det kræver også, at der er nogen enten hjemmefra, og hvis det ikke nemlig altid er mulighed med de ressourcer, der er hjemme, at man så fra den almen dannende folkeskoles side kan sige,
man skal lære at have en balancegang med at lægge den fra sig, og så benytte den til nogle reelle ting. Vi brugte det også til, at vi skulle ind og kigge på nogle debatter også i samfundsfagstimen. Så vi også nogle opslag på Facebook, så i den sammenhæng kan man også bruge det til sådan vores altså demokratiske uddannelse, men også til den almene af, at der er nogle tidspunkter, du skal bruge den, og så er der andre, du ikke skal. Og så er det vel også ret vigtigt at udvikle en kritisk sans. Altså det beskriver den her undersøgelse også, det her med, jamen, at der er mange børn, måske specielt børn, men sikkert også unge, som tager det, altså, tager det for gode varer, ligesom de finder et eller andet på Wikipedia, eller når det første opslag, det er fint. Ikke? Så, har man, altså, så det er jo en kæmpe ressource til at finde information og viden, men man skal også virkelig være kritisk over for det, man så finder. Ikke? Det er jo ikke alle, der måske, altså det tænker jeg, I har helt styr på, men det er måske igen heller ikke alle, der har den samme sådan. Det kunne godt lyde lidt som om I har sådan en, nu kendte I to jo ikke hinanden i forvejen, men at der sådan er en bølge, sådan en modbevægelse i gang, sådan at du har sådan ligesom skiftet smartphone ud med en ældre model, og du, dine venner skal ringe til dig, og du svarer, ikke? Og sådan noget. Det er meget, synes jeg, er meget opløftende på en eller anden måde, der sådan er et eller andet bevægelse, modbevægelse i gang, eller hvad? Det er, hvad siger I til det? Yeah. At de ser, ja, sådan på det. Du havde noget? Ja, altså jeg tænker bare, at det er enormt vigtigt. Altså det bliver hurtigt sådan en snak her, og det er enormt vigtigt, at man finder ud af at få nogle hvad skal man sige, tips og tricks til at styre det med disse digitale og sociale medier. Men det kan bare nogle gange også komme til at tage pladsen lidt for det, der handler om at så få noget fed litteratur og formidling. Og det synes jeg jo er væsentligt også her i dag, at hvordan får vi det? Og der synes jeg, at det er vigtigt, at vi får nogle rammer og nogle ressourcer, der gør det muligt at lave noget kvalificeret litteraturformidling. Det synes jeg lige, vi skal huske at snakke lidt om. Ja, det skal vi også. Ikke? Og hvad tænker du, at der skal til netop for, at vi får altså, jeg tror netop, at det er rigtig svært for den enkelte lærer, der står der, eller den enkelte forældre, eller den enkelte bibliotekar. Jeg tænker netop, at det initiativ, der er taget fra Danmarks Biblioteksforenings side, til at lave en digital strategi, læsestrategi for, ikke en digital strategi, nej, national strategi for læsning. Ikke? Det er sådan noget, der skal til. Vi bliver nødt til at gøre det her i fællesskab, og vi bliver nødt til at få noget politisk fokus på det, så der kan skabes nogle rammer for det, så vi kan få plads og tid og ressourcer til at gøre det her. Det er simpelthen for svært at løfte, hvis man er alene om det. Så det er både altså i skoleregi, det er også forældre, og det er også, politisk, det handler, det er alle steder. Det og det handler faktisk også, det er også på uddannelsesniveau. I dag fylder litteraturlæsning ikke ret meget, hverken på pædagog- eller læreruddannelsen. Altså derfor så, og jeg mener simpelthen, at det er vigtigt, at politikerne tager det her alvorligt. Det er så glædeligt, at vi snakker så meget om læsning, og vi også gør det her i dag. Men det er simpelthen også så vigtigt, at der kommer noget handling bag de her ord. Man kan nogle gange blive sådan helt mæt af, jamen vi snakker om læsning hele tiden, ikke? Men det batter jo ikke noget, hvis der ikke sker noget. Så det synes jeg simpelthen er vigtigt at få råbt højt ud. Ja. Og har du flere sådan konkrete, altså sådan konkrete bud på, hvad der skal til? Hvad kan vi gøre? Altså, hvad kan man gøre? Nu sidder der også folk her, som måske kan tage noget med jamen, videre. Jeg synes jo, der skal jo afsættes ordentlig bibliotekstid i skolerne, for eksempel. Sådan, så de store børn også får litteraturformidling og får at vide, hvad der foregår på bibliotekerne rundt omkring. Mange af dem kommer der ikke og ved heller ikke, hvad der foregår der. Jeg synes ligesom, at dem taber man lidt hen ad vejen, fordi de kan selv, og det kan de også en hel masse, men nogle gange er det også godt at inspirere lidt. Og så synes jeg, at man skal have det meget mere ind i uddannelserne igen. Det er ligesom gået tabt, fordi man skal alt muligt andet. Så det er da noget. Altså, Bror, du beskrev det der før med, at det faktisk havde været en rigtig positiv oplevelse, det her med at komme på skolebiblioteket. Ja. Som barn, ikke? Men hvor lang tid fortsatte det? Fordi det er jo også lidt et spørgsmål om det der med, hvis det sådan hører op på for tidligt tidspunkt måske, at man kommer på besøg, eller altså hvornår, kan du huske, hvor længe I blev ved med det i folkeskolen? Jeg tror, det faktisk handler om, at man meget centralt for sådan, ja, det, jeg tror, det handler om at dem, der er teenager og ved at blive det. Altså børn kan man altid, eller ikke altid, men at det er nemmere at begejstre børn for noget, men når det pludselig bliver ikke skal lave ud for gruppen, og nu skal du læse. Det kan ikke sidde. Det kan ikke sidde. Og så ikke gøre det. Der tror jeg, det handler om at prøve at gøre det til en ting. Altså, jeg tror, hvis man kan gribe den gruppe, det er svært at sige, hvordan, men hvis man kan gribe dem og så holde dem ved, så tror jeg netop, at man kan gøre det. Det er i hvert fald grund til, at jeg selv
læser. Men jeg tror også, man skal, passe på med ikke at, ja, nu sagde jeg det, at man ikke er bange for at være formynderisk. Altså, at det er som om, det ligger lidt i vores tidsånd, at man når børnene skriger på pasta med ketchup, så siger man, ja, det kan I bare få. Det er også fint, det er dejligt for fordøjelsen, det kan I bare få, det er da lækkert. Men det er jo ikke det, som en forælder skal gøre for sine børn. Så skal man jo sige, du skal have broccoli, og det skal du. Og derfor skal man jo også sige, du skal læse en bog og prøv det. Og du vil i sidste ende have glæde af det. Altså, som forælder, så bliver man nødt til at tage det langsigtede valg. Og derfor tror jeg, at man skal passe på med at lægge det ansvar på børn og sige, jamen, du må da selv finde ud af, om du en dag får lyst til at læse. Fordi hvis man aldrig får det indført, så lærer man det måske aldrig. Mm. Altså, Der synes jeg, det er ærgerligt, at vi i dag er helt bange for at sige, at hvis du ikke har lyst, så gør vi det ikke. Altså, så må man sige, nu gør du det, og så ser vi. Så kan du sikkert lide det bagefter. Så det er faktisk også lidt tilbage til det, vi talte om i starten med, det der med at sådan komme listende med en bog som dansklærer i skolen. Ikke? Sådan, okay, jeg har fundet en lille kort ind. Altså, det er også noget med at møde børn og unge der, altså med sådan, hvad skal man sige, tillid til, at det kan I løfte, ikke? Det kan I klare det her. Det kan I godt finde ud af. Altså. Jo, men det er også en balancegang. Selvfølgelig skal man ikke sige, jamen, du græder, og du slår i bordet, og du skal fandme blive med. Altså, sådan er det. Der er jo altid balance i tingene, men jeg tror, man bliver nødt til også at sige, jamen, men det er jo altså, også der de voksne, så må man jo sige, jamen, det skal du. Men så bliver det også lidt en pligt, og ikke, altså, det er vel også noget med at give børn den glæde ved at læse, ikke? Eller hvad tænker du, Stine? Jamen, jeg tænker bare, at man kan jo også prøve at tage udgangspunkt i børnenes egne interesser. Nogle af de børn, vi har spurgt og snakket med, siger, det er, at de læser ikke, fordi de ikke ved, hvad de skal læse. Eller fordi der ikke rigtig er noget, der interesserer dem af det, man kan læse. Og der tænker jeg, at det kan man jo som voksen og som formidler prøve at vise dem. Ja. Altså, okay, hvad interesserer du dig for? Jamen, så er der de her muligheder, ikke? Ja. Altså, det kan måske nogle steder være svært, at det ikke bliver en pligt, men i hvert fald tage udgangspunkt i, hvor er du her og nu? Snak med dem om, hvad interesserer dig. Og, men så kommer glæden jo sikkert også med. Ja, det kan man jo håbe, ikke? Og som du var inde på, det kan jo også sagtens være faglitteratur. Jamen, det for mig er det jeg synes er spændende, og der kan jeg jo tit, min mor siger da tit, du skal da læse noget skønlitteratur, det er da ægte litteratur. Så, ja, ja. Og man kan også gøre noget andet noget. Man kan bestikke sine børn. Jeg har bestukket min datter. Hun fik simpelthen... Jeg har slæbt hende til bogmesse, og jeg har snakket sammen med forfatter og sammen med hende. Og det var bare ikke lykkedes indtil for 3 uger siden. Så sagde jeg til hende... Helt nyt. Hun kom til mig og sagde, at hun ville gerne have et par nye sneaks. Hun synes bare ikke rigtigt, hun havde nogen, hun har mange. Så sagde jeg, okay... Hvis du læser den her bog, så får du et par nye sneaks. Og det gjorde hun. Og hun er nærmest fra på 3 uger blevet en, der ikke læste sociale medier, selfies og alt det der, til sådan en som dig. Hun er fuldstændig, hun siger det der med, at jeg kan bare lukke af, jeg plejer at lægge sådan 2 timer og se YouTube-film, og så er hun stadigvæk træt, og gud, jeg skal også huske at slappe af. Og nu har hun begyndt at læse. Man kan godt bestille. Og det er ikke, fordi du har lovet hende flere sneaks? Nej, for hun har taget nummer 2 af sig selv. Okay, så mission accomplished. Det kan man godt. Det kan godt lade sig gøre. Vil du sige noget til det? Nå, altså, det var egentlig meget forlængelse af det, som Stine sagde. Jeg tror, vi skal passe på med at gøre det der til at læse, gøre det til noget broccoli. Altså, jeg tror ikke, det er vejen frem, hvis vi vil skabe læsetrang og læseglæde med unge mennesker. Altså, er vi nødt til at tage udgangspunkt i, og også måske prøve at anerkende, jamen, hvad er det for nogle interessefællesskaber, de unge mennesker fordyber sig i på de sociale medier. Fordi vi får hele tiden hørt den der med Instagram og selfies, men det er jo også for eksempel en enorm interesse for kagebaning. Eller billeder af fugle, er det hjemme hos os, eller at tegne. Der ligger alle mulige, altså der er jo mange, en af de interessante nyheder, synes jeg for nyligt, det var, hvordan illustreret videnskab faktisk havde et ganske stort publikum på YouTube, fordi at der er jo rigtig mange, som synes, det er interessant at gå ind i, hvad er det, der foregår der. Så det er jo, altså det er jo på den ene side det her, hvad skal man sige, lidt hektiske, nogle gange overfladiske sociale liv, man opsøger der. Men det er jo også alle mulige andre sammenhænge og interessefællesskaber, som sagtens kan være dynamo for noget mere læsning.
Men så kan man sige, så kræver du, altså man kan sige, det skal måske starte med at være broccoli, men så, altså det kræver jo, det starter et sted. Det er jo ikke alle, der nødvendigvis så finder vej ind i læsning, bare sådan per automatik. Så det er vel noget med at gribe den interesse, som du siger, Stine, altså ligesom, nå okay, du interesserer dig for robotter, ja, eller for at løbe barfodet, eller ja, for kagebaning, og så ligesom gå den vej ind og sige, så skal du altså lige prøve at læse den her bog, lidt broccoli-agtigt, og så skal vi gå videre derfra, ikke? Ja, altså det behøver så ikke være broccoli. Nej, men mere sådan, men, som en slags pligt, eller en... Men egentlig, altså, fordi en er det rent tematiske. Altså, der er enormt meget, mange hobbykulturer derude, som man kan tage udgangspunkt i. Men også den her med at genkende, at læsning og skrivning altså også er noget, der foregår på nettet. Mm. I forskellige sammenhæng, og så tage afsættet derfra. Hvad er det, man ligger og skriver der? Hvad er det for en slags ting, man skriver, eller morer sig over, og andre skriver? Man kunne også tage udgangspunkt i memes og sige, skal vi i gang med at lave nogle litterære memes, for eksempel? Kan man det? Jeg er bare begrænset, hvor er litterære de kan. Der er meget langt fra et meme, og så til en god roman for 350 sider, eller noget. Hvad tænker du? Hvad siger du, at du laver sin egen memes? Sige en egen Harry Potter memes, ja, ved jeg. Ja, ja. Altså sådan noget, som faktisk kunne være dynamo for at sætte sig ned og læse noget, for at kunne lave nogle. Ja. Og at en forudsætning for at lave den faktisk var, at man havde været inde i universet jo. Lige præcis. Ja. Ja. Vil du tilføje noget der? Jeg tænkte lige på at vende lidt tilbage til Anne Mette og lidt god gammeldags litteratur. Fordi og jeg tror, det handler om det der med at få anbefalet noget. Fordi indtil for et par år siden, der havde jeg altid bare læst noget ret moderne litteratur. Og alt fra fantasy til faglitteratur og skønlitteratur. Men så fik jeg anbefalet min mor at prøve at læse noget Jane Austen, Mathilde. Og så er sådan lidt, 1800-tallets England, hva'? Skal vi til det? Ja, og det skal vi til, fordi at man har brug for, at der er nogen, der kommer og anbefaler en noget, før at man ligesom tager det i hånden. Og så her, lige efter sommerferien, der begyndte jeg på Rytmers Gymnasium, og så kom jeg ind, og så er jeg sådan lidt, nå, der står godt nok biblioteket på det her lokale, men der ligger jo ikke nogen bøger. Altså, der er ikke noget bibliotek der. Og jeg ved godt, vi har et hovedbibliotek, men der skal ligesom være en forbindelse mellem gymnasiet og biblioteket, fordi der er ikke faste tider, hvor vi kommer ind på biblioteket som gymnasieelever. Og det er altså lidt nemmere at tage initiativ til det, hvis du kan forbi nogle bøger dagligt og tænker, hvad er det for noget, vi har derinde? Fordi vi bliver ikke præsenteret nok for det. Ja, så den selvdisciplin, som det kræver at slå sine notifikationer fra, det er altså også den selvdisciplin, det kræver at gå ind og låne en bog eller købe en bog. Så der synes jeg, at vi måske igennem lærere og andre institutioner får lov til at præsentere bøger mere for unge mennesker. Anbefale det. Smæk det op på sociale medier. Der er den her nye bog. Få den nu læst, unge mennesker. Så det du siger er også det der med, at det skal simpelthen også være i nærheden af jer? Det skal være mere synligt for os, fordi det er de færreste, som selv tager initiativ til det. Ja. Hvis man ikke ser det, hvis man selv skal grave det frem, så gør det mere gennemsigtigt, at bøger det også er en mulighed for os. Vil du sige noget til det, Bror? Jamen, jeg tror også bare netop, at når vi snakker om memes, og vi snakker om at gøre det fedt for unge at læse, så tror jeg også, man, altså som i enhver anden diskussion, så er det også, altså så er det jo den gyldne middelvej, som ender med at vinde. Altså selvfølgelig, man kan ikke vælge en løsning og så sige, okay, så er det sociale medier, der vinder alt det, og man kan snakke så meget om, hvordan det polariserer det ene, og så har vi de broccoli-gnæskende litteraturhoveder over i den anden vej. Det fører ingen vegne jo. Altså. Men så tror jeg netop, man skal nuancere og sige, at det ene kan noget, det andet kan noget, men man må for guds skyld ikke se sig blind på, at jeg er på den måde. Jeg har fortæller for det, eller jeg har fortæller for det andet. Ja. Så hvis vi skal opsummere, så kan man sige, at det er vigtigt selvfølgelig, at der er plads til det hele. Det er vigtigt, at vi ikke tror, at vi kan tage udviklingen baglæns, eller at vi overhovedet har brug for det, eller lyst til det. Men det er bare også rigtig vigtigt jo at anerkende, at der faktisk er nogle børn og nogle unge, som har lyst til at læse, og som har brug for at blive præsenteret for litteratur med tillid og måske begejstring. Altså, og at bøgerne er der, at der ikke bare er et tomt rum, som du siger, hvor der ingenting er. Har I noget at tilføje til det, hvad her til slut? Er der mere, vi sådan skal have med i forhold til fremadrettet? Hvad kan vi gøre? Jeg synes da, at I siger det meget, meget fint, at, at det handler simpelthen om at få mere formidling, så det bliver synligt. Og så synes jeg også, det handler om at få mere forskning, der følger udviklingen, så vi kan se, hvad er det her betyder. Og på hvilke måder kan vi bruge de digitale medier hensigtsmæssigt? Ja, både til formidlingen af litteraturen, men også i sig selv. Og til også at finde ud af, hvad er det egentlig, der sker, når vi læser på forskellige måder. Sådan noget, ikke? Så jeg synes helt klart, at formidling og forskning, der skal vi sætte ind i forhold til det her med læsning.
Ja, altså hvis jeg skulle få et lille ekstra perspektiv til det, så skulle det nok være en mere varieret og aktiv brug af medierne. Nu har vi så meget talt om læsning på papir versus læsning digitalt. Men noget af det, som jeg egentlig som medierådsformand ser som en udfordring, det er, at de digitale medier meget hurtigere er blevet til et passivt forbrug. Ja. Snarere end en aktiv deltagelse, hvor man ikke bare ser på, hvad andre har lavet, men sådan set også selv udtrykker sig aktivt og kreativt på de her platforme. Okay. Så jeg synes, en rammesætning, der også sætter fokus på unge mennesker, som er aktive medskabere i de digitale universer, og som adresserer børn og unge som medborgere, ikke bare som forbrugere, det har vi i den grad brug for. Og hvordan kunne det helt konkret blive kommet til, hvad skal man sige, udtryk, eller hvordan kunne det være, altså, hvordan ser du det? Det kunne for eksempel være at lave sin egen bogblog. Ja. Sådan så de ligesom ja. Lærer, at de faktisk ja. Kan blande sig på den måde. Og engagere sig i diskussioner om litteratur, i stedet for kun at engagere sig i litteratur om, eller kun, det må man også gerne med en litteratur, diskussion om, hvad ved jeg, make-up og sneakers. Altså man kan også diskutere litteratur online. Og hvem har ansvaret for, at de, så, at de børnene og de unge lærer det, eller gør det? Det har vi jo alle sammen. Ja. Det har vi i den grad alle sammen. Jeg vil egentlig først og fremmest bare sige tak, og så vil vi give dem en ordentlig hånd. Og så havde vi jo stillet spørgsmålet, er det et problem, hvis børn og unge holder op med at læse i deres fritid? Hvad var svaret? Ja. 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 Det er også det, vi nåede frem til i Danmarks Biblioteksforening på baggrund af den undersøgelse, som I har lavet, og som Tænketanken har arbejdet med på forskellige planer. Altså det, at børn og unge læser mindre af lyst. Der er også en række anbefalinger til, hvad man skal gøre ved det. Men noget af det, som vi har grebet i Danmarks Biblioteksforening og kastet en bold op i luften, der hedder en national læsestrategi, er, at vi skal alle sammen være med. Det er skolerne, det er kulturinstitutionerne, biblioteket, og det er forældre, fordi det er en kulturændring, vi taler om. Hvordan, og vi forholder os ikke til, om man læser digitalt eller i fysiske bøger, men vi forholder os til evnen, til at læse. Vi forholder os til lysten til at læse og forstå den længere tekst, at kunne fordybe sig og måske også finde ro til at gøre det. Og der er en masse forudsætninger, der skal være ind i det. Og derfor har vi inviteret alle de her til at være med. Og det har manifesteret sig i, at vi har lavet en koalitionsgruppe, der består af forfattere, forlæggere, forældre og danske skoleelever og skolebiblioteker. PLC'er, som de jo hedder. Og der er lige nu 10 parter med i den her. Senest kom boghandlerne med, fordi de sagde, har I ikke glemt os? Jo, det har vi måske. Fordi det, der sker, når vi laver en koalition, hvor vi har sagt, vi har en fælles udfordring, det er at få børn og unge til at læse mere. Så alle de uenigheder, vi måske har i dagligdagen, hvis vi forhandler om bogpriser, eller hvad det nu kan være, de forsvinder, fordi vi ser den fælles udfordring i, at børn og unge skal læse mere. Og det er det forunderlige i at lave en koalition, og den forståelse, for I var jo ikke enige her om det hele, men I var enige om, at vi havde en udfordring. Og det arbejde er i fuld gang. Nogle af jer er også med på forskellige vis, og der lige har været afholdt en række workshops. Alt det er vi i gang med at samle op på at komme med nogle anbefalinger til en national læsestrategi. Den regner vi med at lægge på bordet til nogle af dem, der også kan træffe nogle overordnede beslutninger. Vi præsenterer det hele på en konference eller en høring på Christiansborg den 11. september. Og der er ikke noget symbolsk i, at det er den dag. Men der var landstingssalen ledig. Og vi skulle gerne have det der udfordring i forhold til, at vi alle sammen ser læsning som en udfordring, hvis vi holder op med det. Vi har et billede, fordi vi har arbejdet med blandt andet Landsforeningen mod ensomhed. Når jeg i dag siger ensomhed til en politiker, så starter der en plade, der hedder, ja, det er faktisk også et samfundsproblem, at folk er ensomme. Det har store omkostninger for samfundet, at ældre isolerer sig. Det fører til sygdom. At unge mennesker
der er isolerede, måske ikke gennemfører deres uddannelse. Det er et samfundsproblem. Men hvis vi for 15 år siden havde sagt det samme, så havde man en tilbøjelighed til at sige, ja, det er et problem for den enkelte. Men det, at vi har flyttet det hen og siger, at det er et samfundsmæssigt problem, det er den oplevelse, vi gerne vil arbejde på, der kommer fra læsning. Når vi siger, at børn og unge læser mindre i deres fritid, og det gør vi måske alle sammen, så skal der starte en plade, der hedder, ja, det er faktisk også et samfundsmæssigt problem, som vi alle sammen kan være med til at ændre. Og jeg kan høre en ting, vi ikke har taget højde for i arbejdet, det er, at vi skulle have sat en pulje af til at købe sneaks. Men ellers så er der rigtig mange gode idéer, og det skal I selvfølgelig også være med til at berige. Det er i hvert fald noget, der fylder meget i Danmarks Biblioteksforening, i forretningsudvalget og i vores lærings- og digitaliseringsudvalget, som arbejder målrettet med det her. Og vi glæder os til at præsentere nogle af idéerne. Vi håber selvfølgelig, at sådan en høring bliver bestykket af en undervisningsminister, en kulturminister, en børneminister, fordi at de siger, at det her er også et samfundsmæssigt problem. Men vi har ikke inviteret dem endnu, fordi vi ved ikke helt, hvem de er den 11. september. Og I er selvfølgelig også velkomne. Skal vi ikke give dem en hånd til?